Velkommen til vores nye butik i Horsens. Og det er en gammel butik, som vi har flyttet lidt længere op her i gaden. Og vi har fornøjelsen af at åbne det sammen med vores tyske kollegaer her. Og vi har også fornøjelsen af at have borgmesteren med til at klippe sammen med os. Og jeg vil sige et par ord på Salling Groups vegne. Og vi er som sagt en del af Salling Group, og det er vi rigtig, rigtig stolt af. Det er vi til dels, fordi vi er en dansk virksomhed. Og alle de penge, vi tjener, de laver vi sådan nogle butikker med her. Og resten, det donerer vi tilbage til samfundet. Og det er vi rigtig, rigtig stolte af. Den butik, som I ser her, det er det, vi kalder en 3.0. Det er fremtidens discount. Den helt anderledes Netto, som I har været vant til. Den første i Horsens. Og jeg håber, at I vil tage rigtig godt imod det. Butikken her har rigtig meget ferskvarer. Der er rigtig meget convenience. Og vi har fået mange, mange flere varenummer. Og så er det blevet meget nemmere at finde rundt. Det synes vi i hvert fald, og det håber vi også, I synes. Og når man åbner sådan en butik her, og det er damen, der står for det her, der er blevet kæmpet. Det er jo ikke bare lige at fylde nogle varer op i den her. Det kræver benhårdt arbejde, og de har knoklet en hel uge for at få den her butik op at stå. Og jeg håber virkelig, at I vil synes om det. Har de her lovet, at butikken ser sådan her ud hver evig eneste dag? Og hvis ikke det gør, så tager fat i Heidi, og så gør hun noget ved det. Og hvis det er godt, så tager også fat i Heidi, fordi hun vil sætte pris på noget anerkendelse. Så på Salling Groups vegne, så vil jeg sige tak for fremmødet. Og vil jeg give ordet videre til alle de her. Fantastisk, tak for det, og velkommen til. Lige kort at præsentere mig selv. Regionsdirektør Valdi Kolding er i Danmark. Så selvom vi er tyske rejser, er vi også en dansk virksomhed, som har danske medarbejdere og dansk ledelse i Danmark. Men velkommen til på en fantastisk lørdag, hvor vejret er heldigvis med os, og Danmark er ved at genåbne igen. Stille og roligt, så men velkommen til. Jeg vil først og fremmest sige tillykke til Netto med deres nye lokaler og flytning i forhold til deres gamle butik. Og tusind tak til de fremmødte mennesker. Jeg vil sige tak til Kasser, som har været med til at gøre det her muligt. Og i forhold til at gøre vores butik muligt, i forhold til at flytte vores gamle butik 500 meter væk herfra. Jeg vil sige tak til kommunen, som igennem hele processen har været med til at hjælpe os til at gøre den her butik muligt også. God service hele vejen igennem, som har gjort i forhold til nu de udfordringer, der vil være i forbindelse med en åbning, har gjort en kæmpe service og en god hjælp til os. Så tak til Horsens Kommune. Martha, som står ved siden af mig her, har gjort en kæmpe indsats. Hun er rigtig klar til at tage imod jer sammen med resten af personalet lige om lidt for at vise jer vores fantastiske butik. Så vil jeg sige tusind tak til kunderne i Horsens, som har givet os alle blod på tanden i forhold til at investere i byen. Vi har investeret i byen over to omgange. For 5 år siden flyttede vi vores gamle butik til Sundvejen, og nu åbner vi endnu en god butik her i Horsens. Og det gør vi kun, fordi vi gennem mange, mange år har været rigtig glade for at være i byen. Vi har haft en fantastisk stykke støtte fra vores kunder i Horsens, og det har egentlig også givet os den her mod til at sige, at vi skylder kunderne i Horsens til at vise dem alle i Danmark, og det er et nyt koncept, vi er i gang med at udrulle hele Danmark. I forhold til vores gode konkurrenter og vores gode kollegaer på Netto, så har I virkelig noget at glæde jer til, når I skal møde blandt andet vores bake-off, lige når I kommer ind. Bake-off, hvor vi bærer flere gange dagligt. Det har meget til at falde mig. Så glæder jeg til det. Jeg vil ønske jer en rigtig god åbningsfest alle sammen, og tusind tak for jeres fremmøde. Og så vil jeg give ordet videre til borgmesteren. Jeg gør det ganske, ganske kort. Jeg kan se, at vi har indkøbsvognene klar her og gerne vil ind. Og det kan jeg godt forstå. Der står to snorlige, fantastiske forretninger her. Velkommen til Netto på Lille Gilde Kilde Stor, og velkommen til Mikkel. Og undskyld! Alli! Undskyld, Alli. Det er tidligere lørdag morgen, det er meget, meget beklageligt. Alli, undskyld. Det er helt okay. Og Sport 24 har vi henne om hjørnet der er åbent, og der er flere butikker på vej. Rundt om hele Lille Gilde Kilde Stor. Og lige om ganske få måneder, så begynder der også at rykke nye beboere ind ovenpå, lige her midt i hjørnet af hjertet af Horsens Kommunes center af handelsområdet. Så jeg er sikker på, at I får succes her. I og med at jeg har set de to forretninger, som I har gjort klar, så er jeg også sikker på, at det har et højt niveau. Og det byder vi velkommen. Så endnu en gang hjertelig velkommen på Lille Gildkilde Torv til Vi, Ikke, men Aldi og Netto. Værsgo. Det var aftalt, så.